Her står jeg foran en model af den kombinerede daglig- og spisestue i huset Alvensgården i Tällberg i Sverige. Det er ikke en fuldstændig 100% nøjagtig kopi af, hvordan rummet ser ud i dag, men det er ligesom en fortolkning baseret på nogle fotografier, vi har fået optaget af stedet. På det her tidspunkt, der maler Marie Krøyer overhovedet ikke. Så man kan ligesom sige, at det er sidste gang, hun sådan for alvor får lov til at udfolde sine indretningsevner og sit kunstneriske talent i den her retning. Og det er sådan det sidste hus, hun er med sådan til at tegne noget af huset, hun er med til at bestemme farverne, hun er med til at bestemme tekstilerne. Så det er allersidste gang, hun sådan indretter. Det karakteristiske ved Alvensgården i Sverige, det er, at hun jo begynder at optage nogle af de ting, hun kan se i området, nemlig den svenske hemsløjtbevægelse og deres interesse for det lokale håndværk, for de svenske traditioner, deres måde at bruge farver på og tekstiler osv. Det bruger hun også i den indretning, hun designer til hjemmet her. Alvensgården er jo en gård, der består dels af nogle ældre huse, som man får transporteret til den her grund ved Sildlandsøen, som Hugo Alvén har købt. Men det er hende, der ligesom står for at placere den på grunden, og hende, der også laver nogle tegninger til i øvrigt sådan andre bygninger på grunden. Der bliver også lavet et legehus til datteren Margitta Alvén. Hun indretter en musikstue til manden, den svenske komponist Hugo Alvén. Så hun står både for at designe noget selv, og altså også for ligesom at placere de her bygninger på grunden. Så hun er også en slags arkitekt på det her byggeri, og står altså ikke kun for indretningen. Altså noget af det, der er lidt af problemet, kan man sige, ved de ting, Marie Krøyer har designet, det er jo, at mange af dem er forsvundet. Vi formoder, at meget er gået til. Eksempelvis så ved vi, at hun designede ret mange tekstiler. Og hvis vi kigger på Alvensgården og indretningen der, så har der heldigvis i mange år boet nogen, som har passet rigtig godt på de ting. Så derfor kender vi nogle af de tekstiler, som er på den gård. Men vi kan også se på gamle fotografier fra eksempelvis Krøyers hus i Skagen. Der kan vi se puder i forskellige art med forskellige broderi, som hun helt tydeligt har været kunstneren bag. Vi ved bare ikke, hvor de findes længere, fordi tekstiler er noget af det mest lettest forgængelige, og derfor er de simpelthen gået til. Jeg synes, at Alvensgården er vildt fascinerende. Nu har jeg været så heldig selv at være der, og det er fascinerende, fordi det er så velbevaret. Fordi dem, der har boet der, har ligesom forstået, det her er noget, vi skal passe på. Vi skal ikke begynde at renovere det her og gøre det til en anden stil, end det det er. Og så er det sådan, tænker jeg, når man som dansker går rundt, der er sådan meget typisk svensk. Altså, det er fyldt med sådan, altså de her svenske almuefarver, den grønne og den røde og den blå, som man også ser i andre nordiske lande. Sådan meget svensk karakter, det her hus. Altså noget af det, man kan se, hvor man kan se en sammenhæng mellem det, man ser i Alvensgården og hendes maleri, det er måske den der interesse, blandt andet for floraen, altså for blomsterne, planterne, spiller stadigvæk en stor rolle i hendes kunst. Blandt andet er der på nogle af dørene i Alvensgården malet sådan nogle helt traditionelle blomstervaser med nogle blomsterbuketter og sådan noget. Og det kan vi jo også se helt fra starten af hendes design, at blomsterne, især de meget store, flotte, enkle af slagsen, at de spiller en stor rolle. Nu har I fået en lille smule af historien om Marie Krøyers kunst og indretning. Kom ind og oplev endnu mere på udstillingen.